Ophævelse af brændselsbindingen vil tilskynde til samfundsøkonomiske fejlinvesteringer i fjernvarmeanlæg for afgiftsfri brændsler, og samtidig betyde et betragteligt provenutab i afgifter for statskassen og dermed for samfundet. I første omgang må regeringen desværre lægge begrænsninger på anvendelsen til reserve- og spidslastkædedrift. Det sker ud fra samfundsmæssige hensyn. I sammenhæng med markedsorienteringen har der også været rejst spørgsmål om afgifter for overskudsvarme og elafgifter ved brug af elpatroner i varmeakkumuleringstanke. Her er Skatteministeriet ved at se nærmere på problemstillingen. Forfatteren til denne tale var... Desværre kan jeg ikke tage æren alene. Havde en pølserække af medforfatteren. To fuldmægtige, to kontorchefer, en styrelsesdirektør, en sekretariatchef og en departementschef.